Jeg hedder Rix, og hører ikke til i bur. Jeg er dronningens corgi. Okay. Jeg var prins Philips gave til dronningen. Selvom jeg ikke altid viste mig fra min bedste side som valp, så var jeg uden tvivl dronningens favorit. Jeg er så populær, at hendes majestæt vil sætte mit billede på en kop. Og spare bones. Toiletbørster. Hvis du virkelig er den, du siger, du er, hvordan er du så endt her? Jeg kvarede mig rigtig meget. Jeg bed præsidenten. Jeg går ud fra, den her er din. Træ. Jeg var nødt til at stikke af. Er jeg død? Charlie havde regnet den rigtigt ud, og nu er det ham, der skal være tophunden. Tag mig med hjem til Buckingham Palace. Du har ikke en chance, mand. Glem det, knægt. Hun er Tysons pige. Han slår mig ihjel. Du har det bedste trænerteam, der findes. Du husker vel den gamle film Rocky? Under hunden vandt til sidst. Rocky tabte Bernhard. Rocky 2. Sammen vil vi befri os selv. Dronningens corgi. Bravo! Du er altså med? Nej, men nøj, det var en flot tale. I biografen 21. november.